Katy Perry skal måske forloves. Hun var jo gift med komikeren Russell Brand, og efter de hoppede fra hinanden, så begyndte hun at date John Mayer. Og faktisk så har Katy Perry haft et godt øje til John Mayer, før hun overhovedet nogensinde mødte ham. Og nu siger venner til parret, altså til Katy og John, at de synes, det er på tide, at de skal giftes. Og det var jo også i år på Valentine's Day, at John gav Katy Perry noget af en mother beep ring. Rubiner, safir og 18 karats guld. Hele mulig vitten. Så det lægger lidt op til ægteskab. Så nu må vi se, det kan være, at ægteskabsklokkerne ringer meget snart.